Vi vinder. Hvor filmen? Det var godt. Vi sidder på en strand. Og skal til at spise en madpakke. Og ved du, hvad den består af? Verdens bedste måltid. Haggis. Vi kan altså se, at solen rejser nu, men hvis den ikke rejser, så bliver det bare totalt fedt. Fordi du sover totalt. Sagde du lige, at hvis solen ikke rejser sig, så kunne vi sove. Jamen, det sjoveste indtil videre, det var dengang Andreas han skulle syge til sin mor, så vi kan få en slægtpose, så smed han bare ned på jorden. Andreas. Hvad sagde du? Lad. Hvad er det for en gammeldags pop? Den berømte bollealarm. Gider du demonstrere den? Det er et bollealarm. Eller på pænere sprog, cölibatalarmen. Den forhindrer simpelthen, at man ikke kommer til at parre sig med nogen herinde. Få dig til at sige shay. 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 Ja. Så sig det. Shay. Shay. Tino. Sjurur, Sverre, Osmundur og Johannes. Shay. Så er man da steneren.